Overordnet set, så vil jeg sige, at der var masser af de ord, I kender, som vi slet ikke kendte, da de ting, ja, ikke var opfundet endnu. Ja, vandeord. Du tænker specielt på vandeord? Ja. Ja. Fandme. Sku. Og jeg tror heller ikke, vi skulle sige for søren. Wong. Kælling. Pækslikker. Så er man sammen med vennerne, og så får vi forstå hinanden bedre, og sådan snakker de også. Okay. Fordi det er en del af vores hverdag, så snakker vi bare. Okay. Men hvis det er ondt, så kan jeg godt blive ked af det. Jeg bliver rigtig ked af det, og det sover mig. Men det er sådan, vi snakker, men det kan godt blive for meget.